at vi har fået de her stressbolde hjem, synes jeg, der er gået lidt for meget afslapning i den for Naja og Max. Vi vil vise jer, at de her bolde, de kan faktisk bruges til meget andet, hvor man faktisk kan være aktiv. Lad os komme i gang med første dyst, krabbefodbold. Syv bolde til Naja og Max. 9 bolde til mor og far. Nu skal vi ud i boldkast. Den her, det er min yndlingsfarve. Jeg elsker at røre ved. Du har 3 forsøg, Naja. Det går godt. Naja, 0 point. Jeg tænker, jeg vælger den her med lys i, for det er jeg ret sikker på, at det bringer held. Min taktik er at tage den tungeste. Kom så, Max. Balance, Max. Ej. Nej. Vi til at lege stikbold. Ja. Mor og far har valgt den her lækre sag her. Og vi har valgt den her store sag her. Det var hårdt. Jeg er ret sikker på, at mor og far har valgt den her. Efter de hårde kampe, hvor mor og far selvfølgelig vandt, jeg synes, vi er lidt tilbage, hvor vi startede.